at de er upolitiske, Hvem er det? og at servicen er helt i top. Hvem er det? Så må de fleste Er det fagforeninger dig? og kasser sige fra. Er det dig? Og ikke det faglige hus, hvor du ovenikøbet kan blive medlem, uanset hvilket job du har. For mere Hvem info er om det faglige hus, send en sms Hvem til kigger du på? 1231 med beskeden Hvem kigger du på? Det koster 0 kroner plus Hvem er det? en sms-takst. Hva? Du får det de første 3 måneder i Kan du sige fagforeningen goddag? gratis. Kan du sige goddag? Hvad er det dog? Hva? Nu tror Ja? jeg forstår. Du vil ikke bide salopper og flåter eller stikke som myg. Så er det vist tid til den månedlige dosis Biovantic. Biovantic beskytter din hund mod lopper, flåter og myg. I meget sjældne tilfælde kan der hos hunde ses forbigående hudreaktioner efter påføring. I tvivlstilfælde spørg dyrlægen eller læs indlægssedlen i pakken. Se mere på biovantic.dk. Er det til mig? Det skulle du da ikke have gjort. Det er alt for meget. Hvor er de